jeg er helt vildt sulten, kære studiegruppe. Nu vil vi sidde her i 10 timer og bare skrive den her opgave. Jeg er også helt vildt tørstig. Skal vi ikke få fat i noget mad? Lol. Maria, jeg kunne ligesom blive ved, ikke? Jeg er overhovedet ikke sulten. Det rører mig overhovedet ikke, at jeg kunne blive ved med det her. Altså, helt ærligt. Lol. Ja, Maria, det vil jeg altså sige. Altså, det er faktisk helt vildt spændende og helt vildt sjov. Skal vi ikke bare se at blive færdige med den her opgave? Alle sammen, tag lige sammen, ikke også? Hej, er der nogen, der har lyst til nogle pomfritter? Jeg kan simpelthen ikke spise flere. Og jeg kunne da vildt godt tænke mig nogle pomfritter. Jeg er faktisk lidt sulten. Det kommer til et helt passende tidspunkt. Fuck up, kællinger! Lol! Motherfucker! Mads, hvad laver du? Hvad gør du? Stakkels Anders! Skal vi ikke bare se at komme videre og glemme det her, så vi kan blive færdige med den her nordisk opgave?